Det er jo naturtalent. Bare tøm hovedet, og så ellers bare følg musikken. From the flames and the dust came a man like me. Only wanted sympathy. Had a big, big heart, but the world had grief. Many were the people in need. So he fought and he fought all these enemies, just to make a place to be. With all his friends as one big team, calling in a family, yeah. So brave, so tough. Don't hate, spread love. The way is up, yeah. That's the way to win, to win. That's the way to win, to win. That's the way to win, to win. All day, all night, go hard, yeah. That's the way to win, to win. Vi var i parken, og der var ingen musik, men det var magisk. Du virker også meget begejstret, og det er vist ikke kun over Robs musikalske talent. Penny, jeg er din ven, jeg dømmer dig ikke. Jeg ved det godt, det er bare... Jeg forstår bare ikke, hvorfor jeg har de her følelser for Rob. Hvilke slags følelser? Jeg ved det ikke. Måske er det, fordi Sepp har været væk så længe, og med alt andet, der også er sket, gør det ikke nemmere. Altså, jeg er sikker på, at turnéen har været super krævende. Nej. Men har du sagt til ham direkte, at du har brug for, at han var der? Mere eller mindre, men han bliver altid distraheret, hvorimod Rob bare er der for mig. Jeg forstår det godt. Jeg vidste ikke, han var så følsom. Nej, han virker som en hård type, ligesom hans tøj måske også er. Nej, han er ikke stil som Sepp, men han er en virkelig sød fyr. Mm-hmm. Men det giver også meget følelsesmæssig kaos. Skal jeg være bekymret, Dr. Hjerte? Nej, det tror jeg ikke. Men altså, det var det, der skete mellem Nick og Claire og mellem mig og Mike. Men jeg er ikke sikker på, at det overhovedet er noget. Det eneste, jeg kan give dig en recept på, er, at du må prøve at mærke, hvordan du i virkeligheden har det. Hvis du vil have mere som dette, så se med på Disney Channel.